Det er langt om længe blevet tid til, at jeg selvfølgelig skal have lavet min allerførste Ultimate Team serie i FIFA 22 her på YouTube. Og som I selvfølgelig kan se på titlen, og som I kan se på skærmen her også, mine damer og herrer, så skal vi lave intet mindre end en Lukaku's Adventure. Jeg er så fucking spændt på det her. Sorry for allerede, jeg har allerede droppet F-ordet. Fucking, nu har jeg droppet det to gange. Okay, nice. 30 sekunder ind i videoen, men check. Bare lige, hvor er det der kort her? Jeg har også lige smidt en engine på ham, bare lige så I er klar på den. Men boy, jeg har spillet mod ham en håndfuld gange, og han er vanvittig. 40 kort, godt, der går 88 rated angriber fra Premier League med de stats. Det er sygt at tænke på. Jeg har hørt rigtig meget godt om ham, også bare generelt at bruge for andre folk. Så ja, jeg glæder mig sindssygt meget. Som I kan se her, det er præcis en klassisk adventure, som I kender det. Fuldstændig ligesom da vi spillede Drogba's Adventure tilbage i FIFA 21 for ikke så lang tid siden. Som I kan se, han er omgivet i Lukaku, et fuldt bronzehold. Vi skal have opgraderet det først til rare bronze, så til non-rare sølv, rare sølv, non-rare guld og til rare guld. Og det skal siges, hvad der ikke har set den her slags serie herfra, at det er... Altså hele holdet, hele det her hold skal opgraderes til rare bronze først, så må jeg gå op til non-rare sølv og så videre og så videre. Og de måder, som jeg kan opgradere spillerne på, de kommer her. Jeg har også skrevet dem op på skærmen, så I ikke er i tvivl. Det er sådan, at hver gang Lukaku scorer et mål, så får en opgradering. Hver gang Lukaku han laver et assist, så får en opgradering. Og hver gang vi vinder en kamp, så får jeg en opgradering. Det er tre forskellige måder, jeg kan få en opgradering på. Og det kan være, senere hen jeg vælger at lave det om til, at det kun er mål, for eksempel, der tæller. Eller sådan noget i den stil. Det ser vi lige på, som tiden skrider frem. Jeg tænker, at bare lige her i starten, hvor vi trods alt spiller med et fuldt bronzehold, så kan det måske være, at vi skal bruge lidt mere hjælp. Så ja, det er reglerne. Meget simple. Lukaku har vi her. Og der er faktisk ikke så meget andet at komme efter, at... andet end, ja, så, jamen lad os da bare komme ud i den allerførste kamp. Det skal jeg sige for en god undskyld, jeg spiller i Division Rivals. Og om det er en god idé, det må vi tiden vise. Det jeg gjorde sidste år, det var, at jeg faktisk bare gik ind og spillede venskabskamp i stedet for, fordi det ikke lige så tryhard. Det er trods alt 7. division i Rivals, så det er jo ikke fordi, at det er altså folk, der bare tager pis. Det er folk, der rigtig gerne vil videre. Så det kan godt være, det bliver lidt sved. Vi tager det, som det kommer i hvert fald. Og som vi kan se her, så står vi over for det her hold. Det er fuldt Premier League. Rimelig sådan decent, gode spillere all around, ikke noget sådan helt ekstremt. Så ja, det er lidt en anderledes oplevelse nu i forhold til sidste år, eller sidste FIFA, hvor jeg lavede Drogba's Adventure, hvor jeg basically mødte sådan... Alle havde bare sådan 98 Foden og 97 Chilwell, og jeg ved ikke hvad, alle mulige sindssyge kort, som jeg ikke engang fattede, hvor fanden de har fået dem fra. Nu er det trods alt, det burde være lidt mere til at arbejde med det her. Nu må vi se, hvad der sker. Jeg kan godt lade det være. James Maddison. Jeg skal gerne op på kroppen af ham. Det kommer vi op. Jeg gik ind i tacklingen. Og manden, min forsvarsspiller, tænker, lad os hoppe over bolden i stedet for. Ja, det var ikke en særlig fed idé, han fik. Ja, det er Lukaku her. Han skal gøre rigtig meget arbejde selv. Det kommer det i hvert fald til. Allerede her, kommer igennem, laver en lille dragback der, sætter forsvarsspilleren fuldstændig ind foran. Hvorfor kom der så meget fart i den der? Oh my god, det var en oplagt mulighed, jeg havde der. Den får vi ikke nok ud af. Oh no. Og det er Rasmussen. Det er Rasmussen. Big up Rasmussen fra Wolves, der... Ja, det bliver en lang kamp, det her. Det kan jeg godt mærke. Please. Daniel James, der falder selvfølgelig ind i feltet. Den går ikke. Altså, vi ved, han kan i virkeligheden. Den går ikke her i FIFA, makker. Oh god, jeg skal shut the fuck up og fokusere på at forsvare. Det er faktisk godt spil, det her. Det er faktisk godt spil. Lukaku, gylden mulighed. Davinson Sanchez. My guy, har han fucking 90 i pace? Hvordan indhenter han Lukaku derfra? What the fuck? Fortsæt spillet her. Hvor er Lukaku? Hvor er Lukaku? Hvor er Lukaku? Han er der. Lukaku kommer ind til afslutning. Vi tager det. Det er et lortemål, det der. Hvordan gik den der nogensinde ind? Hvordan gik den der? Wow. Ja, okay. Ja, realistisk. Fordi Lukaku, han kan jo gøre sådan noget der i virkeligheden. Ved du hvad? Jeg ved ikke, hvordan den gik ind. Men let's fucking go. Og det er... det er heldigt. Lukaku...
Det var ikke en sådan fantastisk aflevering, det der. Åh, det er godt lavet. Fuck. Come on. Nej, du skal jo ikke... Okay. Det er svært. Det er svært at gøre noget her. Altså, min forspiller har hverken pace eller fysik, og min målmand, han... Ja, han lader alt gå ind. Åh, det er godt lavet. Come on. Lige prikke her. Lukaku får den. Hvem har vi i dybden? Oj, der har vi en eller anden, jeg ved ikke, hvad han hedder, men han bliver bragt ned i feltet. Der er straffespark til os. Jeg kan ikke finde ud af at sparke straffespark, men vi prøver alligevel. Romelu Lukaku løber til bolden her. Prøver at sætte den. Okay. Oj, Lukaku over til venstre skøjten. Udefra, der skal vi have lidt mere kvalitet i. Det er et godt træk, det der. Ind til Lukaku. Hvor er løbet igen? Løbet kommer der. Hvem har vi? Hvor har vi? Hvor har vi Lukaku? Vi prøver den selv. Vi prøver den selv. Øj, kom igen. Vi har set ham. Ja tak. Ja tak. For en gang skyld læste vi den faktisk, og vi fik rent faktisk bolden også. Godt spil det her. Der er god plads, men altså, han er jo så også bare, altså, my guy er jo bare elendig med bolden, men Lukaku laver lige den her lille, oj, ind her, vi gør det til, ja tak, vi gør det til 4-2, vi får bassen, og det er Lukaku med assist også, et mål assist fra ham nu, 2 opgraderinger allerede, ja tak, vi tager det gerne, jeg ved ikke, hvordan han står og står fri, altså han har en forspiller, der står og glor, han siger bare, ja, bare løb bag mig, værsgo, vi tager det gerne. Se, det her er lidt et problem. Det her er et meget stort problem. Der er vi heldige, at han ikke kan ramme målet. Det skulle godt have lidt videre. Kom, lige prikke det sidste. Du må gerne lige give dig det sidste. Men nej, i stedet for kommer han i... Tag bolden. Boy! Hvad sker der? Og så er han i en god position her. Vi ved, han vil have den derinde. Yes, timer. Åh, det er godt spillet. Ja, fair play. Godt. Min keeper valgte lige pludselig, at han gerne vil begynde at tage deres afslutninger. Det var da kraftigt bare på tide. Han gør det 2 gange i streg. Hvad? What the fucking goalkeeper? Altid rated ham. Aldrig sagt noget dårligt om ham nogensinde. Det er så godt kommet op, det der. Lukaku får den her. Det er godt at hans højre ben, men vi tager den med. Så tæt på, vi får endnu en base, men de kommer godt ud. Ja, se, vi har ikke så meget pace, som I kan se. Det er sjovt, fordi det var sådan, min modstander i første halvleg godt vidste, at han bare skulle køre på sin pace. Og så som hele anden halvleg, han var sådan lidt... Det var som om han ikke vidste, hvordan han scorede sin mål i første halvleg, men det er sådan. Det er bare at løbe, ligesom vi gør her. Kan vi? Oj, Lukaku. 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 Så tæt på. Så mangler vi sådan... Vi mangler løbet. Altså, det må jeg indrømme. Det gør vi. Det kommer der. Lukaku får den igen. Okay. Ved du hvad, der er en vej. Der er en vej! Nej! No fucking way! No! I'm sorry! Hvordan? Kæft, det er godt sparket! Oh my god! Jeg tænkte, vi prøver den bare. Værste tilfælde, så bliver der bare ikke mål. Lukaku, han fucking smadrer den op i nettaget. Hvad sker der lige for det der? Oj, kan vi lige nu? Kom, please. Prikke. Please. Lukaku igen. Come on. Du er hurtigere end Sanchez, og du er ikke hurtigere end Sanchez. Han har sikkert en større penis. Ben hvad? Undskyld. Vi vandt kampen. Det gør vi ikke engang. Hvad fanden er jeg sidder og siger? Vi vandt ikke kampen. Vi tabte, men det føltes som en sejr. Fordi vi scorede 2 mål med Lukaku og lavede det sidst. Altså, vi tabte 5-3, og han man havde et fuldt sjældent guldhold. Jeg ved godt, han tog måske sådan lidt foden af speederen i anden halvleg. Bogstaveligt talt, fordi i første halvleg var alt, han lavede bare at bruge sin pace på sine spillere. Ved du hvad? Altså, jeg tager det gerne. Første kamp i Drogba's Adventure, der tror jeg, tabte 16-0. Så det er forbedring. Altså, hvis vi fortsætter sådan her, så i FIFA 23, så kan det være, vi vinder vores første kamp i en Adventure-serie. Men som sagt, vi skal have sat nogle nye folk ind allerede, og...
Jeg har faktisk bare været ude og kigge på, hvad der egentlig var lige at vælge imellem. Så ja, vi kan starte med i hvert fald at vinke farvel til ham her, vores centerback. Ikke fordi, altså han, der er ikke så meget at sige, han var fucking trash. Det var du også. Og det, to be honest, det var hele holdet. Og så vil jeg faktisk gerne have udskiftet ham her, vores højre kant. For jeg vil gerne have udskiftet en offensiv spiller. Og så jeg både havde en center, altså jeg havde en forsvarsspiller, en midtbane og en offensiv, jeg skiftede ud. Men der er legit ikke nogen rare bronze højrekanter i Premier League i spillet overhovedet. Så det vil sige, at jeg er nødt til sådan på et eller andet tidspunkt, enten så skal jeg bare bruge en anden position, f.eks. bare smide en venstre kant eller en angriber derud, eller håbe på, at han er sådan den sidste, vi opgraderer, og jeg så kan bruge to opgraderinger på at lægge ham direkte op til en sølvspiller. Det er det, jeg tænker, vi gør. Men i derfor har jeg stadig for skiftet ham med Braf ud, hvilket er sådan lidt nederen, fordi han er sådan faktisk en rimelig god spiller. God pace og 60 plus i sådan de fleste stats, og han har 4-stjerne skills og 4-stjerne svag fod. Men oh well, farvel og tak. Han var faktisk okay, han gør det faktisk fint. I stedet for har vi altså været ude og hente de her tre helt nye stjerner. Først og fremmest ham her bare, ja, han er åbenbart opkaldt efter et får. Men hey, han har pace, så det kan vi lide. Vi tager det. Og så har jeg simpelthen købt en masse Bistrup. Selvfølgelig har jeg da gjort det. Altså, nu har vi to danskere på holdet simpelthen. Det skal så siges Rasmussen, altså sorry hvis du sidder og ser med derude og kabur. Og kraftigt med ringe. Vi håber, at Mads Bistrup kan være lidt bedre. Han stats er faktisk okay ud. Sådan virkelig well all around. Og så har vi altså købt Mengi fra Manchester United. Igen, centerback med pace og har 60 plus i de to vigtigste stats. Så det kan da et eller andet i hvert fald. Så I holder sig allerede sådan her ud. Allerede tre opgraderinger. Jeg er faktisk virkelig tilfreds. Lad os håbe, at vi kan fortsætte den gode steam i næste kamp. Vores næste modstander, vi står overfor, har et... Okay. Premier League, og så har han lige smidt ham med Diaby ud på venstrekanten, fordi han har pace, I guess. Men ellers ser rimelig decent ud. Farligt angreb, og hans to kanter, det er bare pace monstre. Altså det er bare Dama Torre, og det er fucking Diaby, du har derude. Op foran Martial og Richarlison, det kan altså godt blive lidt af en farlig due. Og står overfor specielt med mine to bronze centerpacks. Åh, oh, fuck. Åh oh nej, han har en helt fri Adama den. Jeg ved ikke, hvorfor han ikke bare smed den. Øj, vi tager den da. Sindssygt takling, det var slet ikke meningen, men vi tager den da gerne med. Og så kører vi her. Lukaku, hvor er løbet? Det kommer der. Vi fortsætter ud på kanten. Øj, det er godt spillet. Ind til Lukaku igen. 1-1 mod keeperen. Romelu Lukaku. Vi får en for første gang i den her serie. Vanvittigt angreb. Vi sætter sammen der. Går stærkt. Sætter hele forsvaret. Lukaku, han har et job. Og selvfølgelig sparker han da i kassen. Ui, den tager vi lige. Ja tak. Ja tak. Lukaku. Musler sig igennem. Jeg troede den gik ind. Jeg troede simpelthen den gik ind. Åh gud. Pace monster igen. Og han har mange folk med i feltet. Puh, er det godt han ikke går efter bolden der. Og sindssyg redning. What the fuck? En redning det der var. Og kan du se godt, når man alligevel scorer på det her hjørnespark her, den ligger. Oh my days. Sindssygt lavet af vores keeper. Den her, den skal han bare gribe. Det er fucking vanvittigt, det der. Oj, vi får den med. Lukaku, han er derinde. Lukaku! Hvordan rammer den der bold ikke Lukaku? Han stod så fri. Det er godt spil. Lukaku, der er god plads omkring ham. Han skal selvfølgelig lige have den over til venstre skøjten. Øj, han bliver taklet lige i sidste øjeblik. Han har den faktisk endnu. Lukaku får den her. Korte hjørne. Jeg troede, den gik ind. Igen. Det er altså ikke dumt forsøg, det der. Det er altså ikke dumt forsøg. Lige prøve på det korte hjørne. Nu prøver vi igen at lægge den ind på Lukaku her. Han rykker sin keeper ud. Det var da lidt kedeligt. Og så har jeg gjort præcis det samme før, men okay, den ligger til gengæld tæt. Igen er vi tæt på at gøre det til 2-0 her. Jørgen Spark til min modstander her. Spørgsmålet, han prøver at ramme Mokbonna derinde, kan jeg se. Han prøver at skrue den indad i stedet for. Han havde simpelthen fanget min målmand, var ude af feltet. Det var virkelig, virkelig godt forsøg. Det må jeg give ham. Men der var ikke mål, så get fucked. Bistrup. Sender Lukaku, det er jo så tæt på, han sender ham. Og så får han en mulighed her med modstander for at spille den igennem. No fucking way. Så scorer han på det der. Det er simpelthen så til grin. Det er
simpelthen så til grin, han scorer der. Kommer også lidt for lidt igennem der, synes jeg. Please! Så scorer han der. Hvordan er det kørt, at gøre? Jeg har forsvarsspiller omringer. Der er omringer Martial, og så... come on, man. Det er godt spillet. Diaby, indlægget, den ligger godt. Fair play. Fair play, det er et godt mål, det må jeg give ham. Det er der ved han igen. Diaby, han har pace. Adama Traoré, han har pace. Så hvilke to spillere tror han står fri for ham hele tiden? Det er selvfølgelig de to spillere. Så det er et godt mål. Det er fair play. Come on, Lukaku. Come on. Lukaku! Ja, tak! Vi tager målet til 2-3. Vi får det foræret. Men det synes jeg så også var på sin plads, fordi vi har altså fortjent mere end et mål den her kamp her. Lad os se, om vi ikke kan få et par stykker mere. Come on, Lukaku. Så tæt på. Og igen også lige have været for fat på den. Og nu spiller vi så med den her høje linje selvfølgelig. Det er lidt farligt. Wow. Hey. Det er vores bold, det der makker. Oh my. Hvad var det for en aflevering? Okay, vi får den igen. Come on, please. Lukaku. Og ved du hvad? Nej, det var faktisk bedre, end jeg havde regnet med selv. Det som jeg ikke helt selv tror på den. Det var fandme ikke meget, der manglede der. Det er sidste mulighed nu. Det er absolut sidste mulighed nu. Hvor har vi Lukaku? Han er der. Og så disker min midtbanespiller op med det der. Der er kæmpe offside der, surely. Hvad? Der var ikke offside? Hæ? Ref? Oh well. Vi taber 3-2 her. Den gør faktisk lidt ondt det her, fordi, sorry to say, vi var klart bedre end vores modstander den her kamp. Jeg har klart flere chancer, og alt min modstander behøvede for at komme ind i kampen, det var, at I lige gav ham et mål. Så ja, vi taber desværre 3-2 her. Det var en kamp, jeg følte, vi var så meget med. Vi var foran 1-0 i virkelig, virkelig lang tid også. Så det, ja, desværre det er, hvad der sker, men vi får stadigvæk 2 mål. Altså, man kan jo sige, godt, at vi taber kampen nu, men vi er stadigvæk med. Vi har scoret 5 mål nu på 2 kampe. Altså, det er stadigvæk virkelig, virkelig positivt. Vi får opgraderingerne ind. Jo længere vi kommer, jo bedre spiller vi får, jamen, jo bedre vi kommer også til at klare os. Så hvis vi allerede nu med det her bronzehold kan klare os så godt, jamen, så er det jo ikke noget problem. Nå, anyway, som sagt, 2 baser blev det til af Lukaku, så lad os få lavet 2 opgraderinger. Først og fremmest skal vi vinke farvel til ham her. Altså, jeg vil sige, det bedste ved at skille mig af med ham her, det er, at så, altså nu kan jeg rent faktisk få en spiller, jeg kan udtale navnet på, fordi der har været rigtig mange gange, hvor jeg har været sådan, og Lukaku ligger den ind til... Jeg tror bare, at jeg vil sige noget. Så ja, det er sådan no joke. Altså, han har været en trash-spiller. Det burde være den første grund, men nej, det er faktisk bare, jeg ikke kan finde ud af at udtale hans fucking navn. I'm so sorry, virkelig no offense. Skal du tro, jeg ikke siger, at han er fucking åndssvagt lige pludselig. Men i hvert fald, ham her, Sangare, skal vi også sige farvel til... som har faktisk været en decent spiller, synes jeg faktisk. Men vi har altså tændet 2 nye rare bronzespillere ind. Og det er altså først og fremmest ham her, Campbell fra Wolves. Jeg har aldrig hørt om ham før, men manden har 4-stjerners goals, 4-stjerners svage fod. Det er ret voldsomt. Så ja, vi tager det gerne imod det. Og så har vi altså også hentet ham her, Harvey White ind fra Tottenham, som ikke har jordens bedste kort. To be fair, det er jo ikke nogen, der har. Så ja, men det altså, man kan sige... Alt i alt, altså det er første episode overstået. Vi har allerede opgraderet halvdelen af holdet til rare bronze. 5 opgraderinger. Vi mangler bare for at opgradere vores højre kant, vores målmand og vores centerback og venstreback. Og undskyld faktisk også vores højre back. Så det var jeg har faktisk virkelig negligeret mit forsvar. Det burde jeg måske sådan... Jeg har det sådan, jeg tror, jeg kommer til at lukke mål inden ligegyldigt hvad, om jeg har rare bronze eller non-rare bronze. Så jeg tror, at jeg måske bare går efter at få nogle bedre offensive spillere ind, fordi... Bare så længe jeg kan få lidt flere mål. Det er tydeligvis virket. Så ja, det er det holdet efter første episode. Virkelig, virkelig tilfreds allerede. Og det er faktisk været sjovt at spille. Altså taget betragtning af, at jeg har et non-rare bronzehold. Og jeg spiller Division Rivals. Så faktisk er det virkelig, virkelig sjovt. Det er nok det vigtigste for det hele. Så ja, det var sådan set det for den her video her. Allerførste episode af Lukaku's Adventure er her med overstået. Og selvfølgelig ligesom Kongen af Premier League. Jeg kommer til at opleve det her hver tredje dag. Så det kommer til at hedde Kongen af Premier League. Trogbas, det er ikke Trogbas Adventure, Lukaku's Adventure, og så en eller anden tredje random video. Og så igen, Kongen Premier League,
Lukaku's Adventure, tredje video. Sådan kommer det til at fungere pretty much hele tiden. Så ja, andet altså ikke at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi alle som er sammen. Hvis I nyder denne video her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.